Jeg hedder Christian Poll og arbejder i Danmarks Naturfredningsforening. Jeg har siddet med i overgangsrådet og været med til at udvikle den miljømæssige bæredygtighedspolitik især. Og det er jo et emne, jeg har arbejdet med i mange år i Naturfredningsforeningen. Jeg er meget optaget af hele den bæredygtige omstilling. Både det miljømæssige, men også det sociale og det økonomiske. Og oprindeligt kan man sige, at jeg har fokuseret meget på miljø. Det er der, jeg kommer ud af. Men da jeg hørte om Alternativet, så blev jeg ret hurtigt tændt, fordi jeg synes, det er sgu nogle spændende aspekter at bringe ind i politik. Det er at lave en ny politisk kultur, og at koble tingene på kryds og tværs med kultur og innovation og livslang læring, kombineret med en seriøs bæredygtig omstilling. Det er fedt. Det vil jeg gerne være med til. Og jeg tror, jeg har en masse at byde ind med. Jeg har bedrevet lobbyvirksomhed for DN. Jeg har været mange gange i medierne. Og jeg kan tale med om mange faglige emner inden for det her felt, vi kalder bæredygtig omstilling.